have friends. Oh my god, so slow. Slow pølser. Hej friends, og velkommen til den her video. I dag, der skal vi lave et haul, fordi det er blevet sygt meget efterspurgt. Sådan helt vildt meget efterspurgt. Og det er lige siden, jeg har postet en masse billeder på Instagram. I vil meget gerne gå ind og følge min Instagram, hvis I har lyst. Der har jeg postet nogle billeder af noget, vi har været at lave, og blandt andet eyematch og sådan noget. Og der er folk bare sådan, haul. Så i dag, der tænker jeg, at jeg vil filme et haul. Problemet er bare, at jeg har købt åndssvagt mange ting allerede, hvilket ikke er så godt faktisk. Jeg tænker, jeg lige vil dele den her op i to parter. Så den første, der kommer jeg til at vise, hvad jeg har købt i Sephora og i Ulta. Og i nummer to part, der kommer jeg til at vise jer, hvad jeg har købt til iMats og så sådan noget fra Victoria's Secret og Target og sådan noget. Så det bliver fedt. Men i dag der er der så Sephora og Ulta, hvilket er nice, fordi at det er to af mine yndlingsbutikker at shoppe i, og jeg er gået rimelig meget amok, især i Sephora. Jeg har været i Sephora over tre omgange, og jeg har samlet det hele i den her lille pose, som er totalt fyldt. Og vi kan egentlig lige så godt bare gå i gang og få det her skudt afsted. Og den første ting, jeg har købt, det er Urban Decay Vice paletten, og det er Vice nummer 4, som er deres nyeste Vice palette. De kommer ud med sådan en Vice palette, er det en gang om året eller sådan noget? De kommer i hvert fald ofte ud med en. Den her er åndssvagt flot. Den kommer i sådan en her lille pouch, og så ser den sådan her ud, og det er altså bare Urban Decay's indpakning i nødskal. Den er super sådan der hipster-agtig. Hvis du åbner den op, nu kommer jeg til at blive blændet, men så ser den sådan her ud, og der er en masse farverige, men også naturlige farver. Og de er super, super flotte. Jeg har brugt de her farver rigtig meget her på det sidste til at lave øjenskygge looks og sådan noget. Og jeg synes, det er rigtig, rigtig fedt der med den kombination af både naturlige og farverige, fordi at du kan lave et naturligt look med nogle af de her farver, og så have et pop af farve fra nogle af de lidt mere crazy farver. Så det her, det er køb, eller whatever, jeg er super, super glad for. Woohoo! Dernæst købte jeg Kat Von D's Shade & Light palette, som ser sådan her ud. Det er sådan en contour og highlight palette. Den ser sådan her ud, og når du så åbner den op, så har den 6 farver. Den har... Okay, er det en and, eller hvad fanden er det der? Den har 3 konturfarver og 3 highlightfarver. Og heroppe der er der sådan lidt en ferskenfarve, en gul farve og sådan en helt sådan hvid neutral farve. Dernæst købte jeg en parfume, og normalt så har jeg det sådan, at jeg kan godt lide at dufte parfumer, før jeg køber dem. Sjovt nok. Men det her, det var lidt et risk. Jeg har aldrig duftet til den før, men jeg synes, den lød rigtig, rigtig god. Og den er fra Tokka, og den hedder Cleopatra. Vi nu smider selvfølgelig den her væk. Men der står bagpå, fresh and sparkling grapefruit and lush greens fade into essential white jasmine and tuberose, I don't know, leaving an exotic rich dry down of warm something and golden amber and rich vanilla musk. Så jeg synes, den lød meget lækker, så jeg købte den. Og jeg må sige, jeg er rigtig, rigtig, rigtig vild med den her. Jeg får sygt mange komplimenter på den, det er så underligt. Jeg var ude at spise på tidspunkt, og så kom kokken ud og spurgte, hvad jeg havde på. Og jeg har været til dyrlægen med sådan en hund. Der kom dyrlægen ud og spurgte, hvad jeg havde på og sådan noget. Så det er altså indtil videre en meget succesfuld parfume. Og så står den mega nuttet indpakning. Woo! Så har jeg købt 3 ting fra Becca, fordi jeg elsker Becca-mærket. Og jeg tænkte, at i år, der skulle være året, hvor jeg ligesom sådan udforskede lidt mere Becca-produkter. Så den første, jeg har købt, det er deres Backlight Film... Nej, det er ikke rigtigt. Deres Backlight Priming Filter, som er en primer, som sådan er meget luminøs og super, super lækker. Den ser sådan her ud, og det er bare en primer, du bruger, inden du påfører din foundation. Og så ser du bare mega glam og lækker og luminøs og frisk og vågen, og jeg har drukket 10 liter vand-agtigt ud. Den er vildt god, den her. Jeg har hørt super mange snakke om den. Altså, jeg har ikke prøvet den lang tid nok til sådan at have en total god mening om den, men indtil videre... Sådan ligger. Det næste, jeg købte, det er en Becca Liquid Highlighter, og dem her har jeg også hørt vildt meget godt om. Jeg elsker deres puder highlighter, så jeg tænkte, hvorfor ikke prøve en Liquid Highlighter? Og den ser sådan her ud, og det er i farven Moonstone, og det er bare en flydende highlighter. Jeg har Moonstone allerede i presset form, så jeg tænkte, jeg vil købe en i liquid form, som du kan blende ind med din foundation, eller du kan bruge før din foundation. Du kan også bruge den med en beauty blender sådan på toppen af din kindben, og det er bare super, super lækker. Og det sidste, jeg købte fra Becca, det er endnu en presset highlighter, og den her, den er i farven Pearl, og det er Beccas nyeste lancering til deres permanent linje. De har haft den her, for søren, Jørgen. De har haft den her i sådan en holiday kit ting, men nu har de altså gjort den permanent, og det er en fuldstændig icy hvid highlight, og den er super lækker. Den er perfekt til alle de totalt blege mennesker derude, ligesom jeg, så den gør nemlig ikke sådan... Den giver nemlig ikke for meget farve på kindbenene. Altså jeg elsker for eksempel også Jaclyn Hills Champagne Pop Highlighter, som hun har lavet i samarbejde med Becca. Men nogle gange, der er den lidt for mørk til mig, så det ligner, at det er sådan en blush, jeg har på nærmest. Hvor den her, den giver bare et rent hvidt highlight skær, og jeg er vild med den. Så har jeg købt en primer fra et af mine yndlingsmærker, og det er Marc Jacobs. Og det her, det er deres nye Coconut Primer, som jeg har hørt sådan der alle YouTubere snakke om. Så jeg tænkte, at den vil jeg også prøve. Og den ser sådan her ud. Super, super lækker indpakning. Det er jo selvfølgelig Marc Jacobs, og jeg elsker Marc Jacobs. Alt deres tøj og deres tasker, deres sko og ikke mindst deres makeup. Jeg er fan. Så den her Coconut Primer, den skal bare give sådan der et perfekt base. Og så skulle den også sådan være hydrating, hvilket er mega lækker, fordi jeg har åndssvagt tør hud.
Så har jeg købt en foundation, og det er Nars' Sheer Glow Foundation. Woohoo! Den her er igen en af de foundations, rigtig mange YouTubere snakker om, og jeg har gerne vil prøve den i sådan 100 år en madpakke, men jeg har bare aldrig taget mig sammen til at købe den sådan i Sephora i Danmark. Men så jeg den her, og så var jeg sådan, what the heck, why not? Så jeg har den lyseste farve, og hende dame, der prøvede den på mig, hun sagde, at den faktisk var en lille smule for mørk til mig stadigvæk, så det viser altså bare, hvor snibboldsagtig jeg er. Så hun foreslog, at hvis jeg eventuelt havde en hvid form for base, så skulle jeg blande den ind i. Men det her, det er altså farven Siberia, som er den lyseste. Og indtil videre, så er den fint nok. Jeg har prøvet den sådan der en eller to gange, og den, jeg må sige, den er okay. Altså, den, er ikke, den har ikke wowet mig. Men det kan jo være, at jeg ændrer mening. Det kan jo også være her, fordi at man er i et andet klima og sådan noget, end man normalt er, når jeg er hjemme i Danmark. At det har nogen indflydelse. Måske. No one knows. I don't know. Så har jeg købt Laura Mercier's Invisible Loose Setting Powder. Og det er deres hendes ikoniske, transparente settingpuder, som ser sådan her ud. Den kommer i sådan en her lille flot fætter her. Og igen, YouTube har altså bare været min inspirationskilde til at købe mange af de her ting, fordi at der er bare sygt mange YouTubere, der snakker om den her. Der er egentlig mange, der bruger den til at bake, men jeg synes, at den er en lille smule for dyr til at spille så meget produkt, når man baker. I don't know. Ikke desto mindre er den super, super lækker til at sætte sit ansigt. Jeg har brugt den de sidste, siden jeg har været her, til at sætte mit ansigt med den, og jeg synes, den er super lækker. Den er transparent, så alle kan bruge den. Den er hvid, og så bliver den sådan forsvinder-agtig, når den kommer på huden. Så har vi et stykke Anastasia Brow Wiz, som I kender og ved, jeg elsker. Jeg køber den her hver gang jeg er her, fordi at jeg løber bare tør på 0,2. Jeg har købt farven Medium Brown, og der er vist ikke så meget at sige om den her andet, end det er en lille flot brow wizy. Så har jeg købt to ting, som jeg faktisk var virkelig, virkelig sådan, glæder mig virkelig meget til at prøve. Og det er Too Faced Melted Lipsticks. Og det er sådan nogle læbestifter, der kommer i sådan næsten en lipgloss form. Lige prøv at vise det her. Den kommer i sådan en her tube, men det er simpelthen en smeltet læbestift, som navnet hentyder. Og jeg har farven Melted Fig, som er sådan et en plummy, sådan et lilla mauve farve. Og så har jeg farven Melted Peony, som er sådan en neutral lyserød farve. Og jeg tænker, at de her flotte, hvad? Jeg tænker, at de her farver kan være super flotte, både til foråret og sådan til sommer efterår. Jeg har faktisk ikke prøvet de her endnu, så det bliver spændende. Og så tog lige sådan ekstra produkt, da jeg købte en beautyblender. Fordi at, hvem har ikke brug for en beautyblender? Jeg skulle lige til at kaste den, så tænkte jeg, at jeg ikke sikkert ikke vil ramme. Og jeg vil ikke have den ud over gulvet. Men jeg er kæmpe forbruger af beautyblender. Jeg bruger sådan der 40 millioner beautyblender om året. Så hvad er en til ikke til samlingen? Og den sidste ting, jeg har købt i Sephora, det er en Origin... Oh, hvad? Det er en Origins Ginseng Refreshing Scrub Cleanser. Og det er en facial cleanser sammen med en scrub blandet i en. Og det er simpelthen fordi, jeg efter flyveturen havde så tør hud, at jeg nærmest havde sådan der flager i panden. Så jeg tænkte, okay, krise, hvad gør vi? Så jeg gik ned til Sephora og købte en exfoliator. Det ville ikke sige en scrub. Så scrubbede jeg min pande og Og nu har jeg bare fået babyhud igen, hvilket er fedt. Og den her, den kan jeg helt sikkert anbefale. Den dufter så lækkert, og når man bruger den sådan i bad om morgenen, så bliver man helt sådan... Good morning, Baltimore. Thumbs up, hvis I kender den film. Ja, men det var det damage, jeg fik gjort i Sephora. Og det næste sted, jeg har, det er Ulta. Og Ulta, det er lidt, hvad der vil svare til en Matas i Danmark. De har en kombination af... ikke amerikanske. Hvad snakker jeg om? Alle amerikanske. Jeg er i USA. De har en kombination af dyre og lækre mærker, og så billige drugstore-mærker. Og jeg har også gjort en lille smule damage herinde, men det var faktisk rigtig mange ting, som jeg havde brug for. Og det første, jeg købte, det var et glattejern, fordi jeg havde ikke taget hverken glattejern eller fyndtør eller noget som helst med. Og mit hår var bare rigtig usamarbejdsvillig, og så tænkte jeg, okay, det er det også lige nu. Men så tænkte jeg, at jeg blev nødt til at have noget pænt hår, da vi skulle til IMATS. Så jeg gik ned og købte et glattejern, og det her, det er fra Hot Tools, og det er deres XL Long Plates. Save styling time. Jeg har brugt det til at glatte mit hår i dag, og det er fint nok. Det eneste problem er, at det har jo nu amerikansk stik, så jeg må lige gøre et eller andet med en adapter eller sådan et eller andet, når jeg kommer hjem. Thank you. So it looks like this. Det ligner lidt et GHD med sådan der, det sorte udenpå og det guld indeni. Men det er faktisk fint nok, det har. Det er sådan rigtig, rigtig, rigtig langt og tyndt. So that's nice. Dernæst købte jeg en hårspray. Og det her, det er Got To Be's, eller den fra Schwarzkopf, som er sådan deres linje, der hedder Got To Be. Og det er deres Glued hairspray, og jeg elsker den her hairspray, det har jeg altid gjort. Den ser lidt anderledes ud i Danmark, end den gør her, men jeg tror bare, det er, fordi den er større her. Men jeg har altid elsket den her, så jeg tænkte, det var sådan et sikkert valg, når jeg nu skulle sådan explore amerikanske hårsprays. Jeg havde bare brug for en hårspray, og klokken var sen om aftenen, og jeg skulle bare ud derfra. Så jeg har købt endnu et hårprodukt, og det her, det er Not Your Mother's Way To Grow Leave-In Conditioner. Og jeg købte den bare i sådan en mini-størrelse, fordi jeg tænkte, for det første gad jeg ikke, at den skulle veje så meget i min kuffert, og for det andet, så har jeg en leave-in conditioner derhjemme, så jeg gider ikke sådan have dobbelt op og bare have så meget produkt, jeg aldrig nogensinde kommer til at bruge, fordi det er bare spild af produkt og spild af penge. Men den her lille fætter er super lækker, jeg har faktisk ikke prøvet ham endnu, men jeg har haft ham engang, og det er bare sådan en, du sprayer i dit hår, når du har været i bad, eller du har sådan damp hår, og så er det ligesom en balsam spray.
Do we get each other? Men det er igen bare fordi mit hår, det har haft sådan lidt sit eget liv her på det sidste, og jeg tænker, at det kunne faktisk godt have brug for noget pleje. Så har vi en ting, jeg har glædet mig så meget til at købe. Det er en af de ting, jeg har sådan siddet og tænkt på, at jeg skulle have derhjemme. Og det er en Pacifica Body Butter. Og det her, det er deres Tuscan Blood Orange Body Butter. Og den her købte jeg dengang, vi var på Hawaii. Bare sådan en miniform. Og jeg elskede den og brugte den på sådan 4 dage eller sådan noget. Så jeg tænkte, jeg vil købe full size versionen. Og den dufter så lækkert. Den dufter sådan frisk og sødt og sådan frugtagtigt. Den dufter blodappelsin. Har I nogensinde duftet til blodappelsin? Det dufter nemlig rigtig, rigtig godt, så det synes jeg lige skulle gøre. Og jeg er vild med den her. Jeg brugte den på mine ben i dag. Og det er bare en... Det er en vindersko. En rigtig vinder. Så har jeg købt en øjenskyggepalette, som jeg også har ville have i 1000 år. Og det er egentlig fordi, jeg har set Astrid Olsen bruger den rigtig meget. Og jeg er vild med Astrid Olsens kanal, det ved jeg også godt. Og jeg synes, hun har over de flotteste makeup looks. Og hun har ofte brugt den her palette, så jeg tænkte, why the heck not? Og det er Lorax Unzipped palette, som ser sådan her. De er super flotte. Og den hedder Unzipped palette, og så starter alle sådan navnene på øjenskyggerne med un. Det synes jeg var en ret cute detalje. Jeg har den her på øjnene i dag, og hvis I gerne vil have nogle looks med den her lille øjenskygge palette fætter, så må I bare sige til. Fordi indtil videre er vi rigtig gode venner. Så har jeg købt 2 par øjenvipper, og det er Adele's Demi Wispies. Og det er dem, jeg har på lige nu. Jeg har købt 2 par. Det her, og så Demi Wispies er også en. De er også en sikker vinder. Jeg har haft Demi Wispies i sådan 100 år, og det er bare nogle super, super lækre og nemme at arbejde med vipper. Den her stol, den knirker lidt. Og de sidste 3 ting, jeg har købt i Ulta, det er 3 NYX-produkter, og det er 2 Soft Matte Lip Creams. Og I ved, jeg er kæmpe fan af Soft Matte Lip Creams. Jeg har 2 i forvejen, som jeg bruger sådan all the time. Men jeg tænkte, at jeg ville tilføje 2 nye til min kollektion. Fordi det er kun sådan noget make-up beholics gør. Første farve er Milan, og det er en lyserød farve, sådan lidt en lyserød nudie farve. Den minder rigtig meget om, er det Stockholm? Nej, det er ikke Stockholm. Hvad er det så? Istanbul. Jeg tror, det er Istanbul. Den minder rigtig meget om enten Istanbul eller Stockholm. Og nummer 2, den hedder Copenhagen, og jeg tænkte, jeg blev nødt til at købe den her, fordi Copenhagen. Og så har jeg ikke en lip cream, der er så mørk her. Jeg tænker til efteråret, eller nu her allerede. What are you doing, Simone? Sorry. Jeg tænker både her sådan, til nu vintertiden, og så også til efteråret, det er sådan en vampy farve her, var super flot. Og når jeg nu lige snakkede om sådan en vampy mørke farve, så kan vi også lige tage den her nude lip liner ting, jeg har købt. Og det er der fra NYX, og det er deres lip liner i farven natural, tror jeg bare, eller sådan noget. Nude pink, nude pink. Og det var fordi, jeg så Grace Helbig brugte den, og så var jeg sådan, Grace er queen, så hvorfor ikke? Det er en lip liner. Altså jeg plejer altid at bruge andre farver sådan oven på mine lip liners, så farven gør egentlig ikke rigtig noget, men jeg tror, at jeg har hørt, at NYX's lip liner skulle være en rigtig god sådan formulering. Apropos formulering, så er jeg rigtig svært ved at formulere mig lige nu. Okay, men det var sådan set det, jeg havde købt i første part af mit haul. Der kommer et haul nummer 2, som er lige så stort. Det er faktisk en lille smule trist. Det er sikkert fedt for jer, og det er også fedt for mig. Så nu vil jeg lige runde den her video af, og så vil jeg straks gå over og filme nummer 2 video, så den skal I holde øje med på kanalen. Desuden så har Simone også lige filmet den her video, fordi vi er i USA sammen. Hun sidder og vifter med nogle spisepinde om i baggrunden. Men hun har også filmet et haul, så den synes jeg helt sikkert også, at I skal tjekke ud. Jeg lægger den i infokartsene her, så kan I lige klikke på den, og så kommer I ind på sådan en rigtig flot piece kanal, og så skal I bare lige abonnere og sådan noget. Men tusind tak, fordi I kiggede med, og så må I ellers bare have det mega meget så godt, og så ses vi i min næste video. Hej!